Jeg hedder Line Lærke Mørk og er professor her på DPU Aarhus Universitet. Vi laver et projekt om brobygning og fællesskabende praksis. Vi hører om flere og flere børn og familier, der oplever alvorlige skoleproblemer. Det dræner al energi, når ens barn har det så skidt, at det ikke kan komme i skole. Lange udredningsforløb og de mange samtaler med professionelle trækker mørke skygger ind i livet. Filmen her handler om en familie, der deler sin historie om, hvordan de gennem fælles engagement i Street Lab fik lyset og meningen tilbage i livet. Livsfølelseslisten den består af en positiv liste og af en udviklingsliste. Positiv listen, det er alt det, der giver mening i livet, det der fungerer og det, man skal gøre mere af. Hvor udviklingslisten, det er det, der stresser, det der er svært, der hvor man føler sig fastlåst. Men også handlemuligheder i forhold til, hvad kan man gøre for at overskride de problemer. Jeg hedder Cindy, er mor til Matteo og næstformand i Street Lab. Vi står her på Store Dyrehave Skole, som er en behandlingsskole i Hillerød. Store Dyrehave er en af de skoler, som Street Lab brobygger med. Du sagde, at skolen kom til, og de problemer, der har været i forbindelse med skolen, kom til at fylde, og det var lidt grå, men så var der faktisk en masse andre kontekster i jeres liv, som kunne give farver, og som også bidragede med noget positivt. Og der havde I lavet en tegning af det. Kan du lige fortælle, hvad det var, I sad og snakkede? Altså, fordi, da jeg blev bekendt med positivlisten, så var det ligesom sådan en helt ny dør, der åbnede sig i, at jeg egentlig kunne se, at vi havde været over i alle udfordringerne. Og det var egentlig svært for mig at fokusere på positive ting, fordi det var ikke baner, vi havde tænkt i måske et år. Vi havde kun fokuseret på alle udfordringerne, alle problemerne og hvor hårde tingene var. Det positive og det, der giver ham hans energi og hans selv, det er hans løbehjul og hans Street Lab, og han er lige vendt tilbage til det og er lige begyndt at have den her undervisning med de store drenge og vil gerne præstere og vise dem også, hvad han kan, og han kan udvikle sig. Det er noget, de har sammen, og han ved, at de også lægger et stykke arbejde i det. Da jeg var 4 år, så fandt jeg sådan et klap sammen løbehjul på lossepladsen. Så jeg bare begyndt at køre hver dag ligesom der. Det betyder jo rigtig meget, at nu har jeg jo rejst rigtig meget rundt og deltaget i mange internationale konkurrencer. Og at kunne give mine oplevelser og viden videre til de mindre, og at de har deres positive tilgang til det, det er jeg rigtig taknemmelig for. Man er virkelig velkommen sådan i løbeskulturen, og også hvis man er kører på skateboard eller BMX. Jeg møder helt vildt mange mennesker, hvor vi bare sådan, vi kører lige sammen lidt og siger bare, hej, jeg hedder Johan, og så kender man bare hinanden. Og for os, der handlede det om at finde ud af, hvor var det, at Matteo han lykkedes. Hvor var det, at han var en glad dreng? Hvor var det, at han kunne føle sig selv og styrke sit selvværd? Og det var der plads til i Street Lab. Søren, som der har Street Lab, mig og Søren kender hinanden rigtig godt.
Så jeg spurgte Søren, at vi kunne få nogle af ramperne for Streetlab over på min skole. Og så tænkte Søren, ja, det ville være en god idé. Så kunne vi også bringe Streetlab lidt ud i Hillerød. Og så fik jeg lov til at få det derover. Men nu har vi bare brugt det så meget. Til at starte med, der var det egentlig bare løbehjulet, og det at komme ud og løbe, og miljøet, og fællesskabet, og det af, at der var han god. Det var der, han lykkedes. Så vi søgte et sted i vores by, og i vores nærområde og miljø, hvor at vi kunne finde meget mere af det her. Og søgte egentlig igennem et års tid og gik til kommunen og fik at vide, at der var faktisk nogen, der var gået ind for at lave en forening eller en gruppe. En gruppe af forældre, der gerne ville have det her op at stå. Og der mødte vi så Søren og den tidligere formand allerede i opstartsprojektet og sagde, at det her, det var også det, vi gerne ville, som vi kunne tilslutte os dem. Og det kunne vi. Og det var jo så at få et sted på benene, hvor de her unge kunne finde det her. Og Matteo, han blomstrede bare i det. Og det var et sted, hvor vi som familie kunne finde rum sammen med ham. Hvor vi også kunne se hans positive sider og kunne lade ham være ham. Fordi man er i det samme miljø, og man mødes et sted, hvor alle kan være. De unge kommer til at respektere de ældre mere. De ældre kommer til at forstå de unge bedre. Fordi at vi er et forum, hvor at der er et plads til dialogen, og der er et fællesskab. Det har haft en altafgørende betydning for Matteo, at Streetlab er gået med ind. Og det her, det er jo en behandlingsskole. Og der er rigtig mange børn, som er fysisk aktive og som har uro i kroppen. Og det, at de kan gå ud og være aktive og få noget fart under fødderne, det gør, at de også bedre kan komme ind og sætte sig og være produktive og holde koncentrationen. Så det har bestemt en stor betydning for ham. Dette er et godt eksempel på, hvordan vi i udviklings- og forskningsprojektet, brobygning og fællesskabende praksis arbejder med at skabe inkluderende grænsefællesskaber, der gør en forskel for og med de mennesker, der har været i en udsat position. Streetlab, det var sådan, for mig er det bare en klub, hvor alle kan komme og have det sjovt. Der er det for alle, små og store.